De kom flyvende med storken. Til dette guds forladte sted. Fra alle fire verdenshjørner. Hvis vi tager det hele med. Og nu er de blevet voksne. Nina. Ikke mere sig selv. Stemmerne er forandrede, men vi kender dem alligevel. Åh, de smukke unge mennesker. Pludselig er de stukket af. Som lejesyge. Som et føle, ikke? Den allerførste sommerdag. Hvad det er, de vil med livet. Det kan kun de selv forstå. La la la. La la la. La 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 la. De smukke unge mennesker. Giv de længe liv må. Skal jeg blive ved med at kigge i kameraet? Ja. Okay. Shit. Verdensjør. Skal jeg tage den igen? Nej, alle fire verdensjør. Ej, okay, jeg skal nok. Var det for mange? Ja. De kom flyvende med storken. De kom flyvende med storken. Undskyld. Konsideringer til. Som lejesyge sommerfugle. Som leje. Ja. Lejesyge. De kom flyvende med storken. De kom flyvende med storken. Jeg skal virkelig.